Vil du have Josefine Sundby, som hos dig står til din ægte hustru, og leve med hende, både i medgang og modgang, indtil døden skiller jer ad? Dan! Dan! Se, jeg kommer noget tøj, ikke? Vi har et mor. Dansermodel Helsingør Politi. Vores offer Simon Hedsted, 17 år, får mindst 2 slag med en vodkaflaske i hovedet, falder 6 meter ned heroppe fra broen. Har du hørt, de har frikendt Otto her til mig? Kan du forklare, hvorfor dine fiskekasser står i et MDMA-laboratorium? Det er som om, jeg sidder fast. Jeg er bare ikke klar. Måske skal vi to bare være venner. Jeg tjekker ind i vores register. Har du svært ved at slippe Dan, eller? Når man har boet sammen med en kvinde, man elsker i 25 år, så kunne man ikke bare lige ombord i en anden. Du står stille i mit liv, i den her sag. Blodtrykket, Sommerdal. Du er over de unge i byen, ikke? Det skulle da Tony Larsen. Ottos håndlanger. Yes, I can move all night long. Din næste faste adresse, det bliver Horserød Fængsel. Stream sæson 4 fra The Somerdale Murders op NPO+.